luksus da, men det er da blevet fint. Ja, det er det da. Jeg er sgu helt stolt af den måde, vi fik lavet af omkørsler over her i Kong. Hva? Ja, det bliver værre og værre. Ja, det gør det nemlig. Ja, dengang vi lå asfalt over sidst her i Kong og Longgade, der lykkedes det derovre for os at få omdirigeret trafik, sådan at folk ikke helt kunne finde ud af. Det er sgu en succes. Ja, det er. Men der var der nogen, der var så lokalt kendt, at de lige smuttede igennem ved Kong Langhedsvej. Ja, det er rigtigt. Det var der. Det har vi så heldigvis lært af nu. Fordi der var altså nogle af dem, der kom ned fra Nørre Nævn. Dem fik vi da dirigeret ud over Glipstrupvej og Lyn, når de skulle til Horne. Det er jo altid os. Ja. Ja. Jeg tøvs altså rigtig godt om den her. Det er der garanteret ingen, der kan finde ud af. Nej, den er sgu god. Den her, den er da heller helt ringen. Jo, men det var jo noget med, at der var nogle biler og lastbiler, der lige troede, de kunne smutte igennem nede ved Engbakkevej. Men den vej, den er jo blind. Det står jo af vores skilt. Nej. Og vores allerbedste opgave, når vi arbejder som kommunearbejder, det er jo, at det skal være så besværligt som muligt for folk. Det skal faktisk helst være sådan, de ikke ved, hvor de skal køre hen. Det skal gerne være sådan, at der ikke er nogen, der kan komme over i børnehave. Der er heller ikke nogen, der kan komme ned til smed. Ja, hvis folk de skal fra A til B, så bare glem det. Men jeg så her i formiddag, der var nogen, de troede lige, de kunne snyde sig om med det. Ja, de kørte sgu ind over cykelsti. Det er fandme godt nok frækt, når vi har gjort så umage med skiltene, hva'? Sagde jeg bare. Ja. Og du forresten siger alle de der høns, der render rundt her nede Hallumvæg, nede ved ham der, Brian Pagård. Jeg var lige nede og snakke med ham her i en af vores få pauser. Ja, der er godt nok mange høns dernede. Jeg så i går, der han rundt og sat ekstra hagen op. Det er vist noget med, at han har problemer med en rev. Han har så mega meget bøvl med den der trælsrev, det har han hvor. Ja, der var for en stykke tid siden, da han brugte en hel dag over at have en af hønsegård ind. Og da han så endelig var blevet færdig, så fik han jo over rev. Ja, den stod inde i hønsegården. Ja, og her den anden aften, der lusker den bare lidt rundt nede i gårdsplads. Hold en gang den har respekt for Brian. Den er bare træk. Det må man sige. Ja. Så var der over for et stykke tid siden, da den der lem der, den går ned til hønsehus der ved solnedgang, så var røvsku smuttet ind i hønsehuset. Jamen, det vil jo faktisk sige så, den er gammel i seng med høns. Det var nemlig lige præcis. Det er det, vi jo godt just kalder risetræls. Men rev den fik da i hvert fald sin nat med. Det kan han sige da, det kan han sige. Nu tror jeg faktisk nok, vi kan pakke de her skilt sammen. Vi er jo færdige jo. Nej, Bjarne, vi er da slet ikke færdige. Nej, det tager sig tid. Vi mangler da alle hvide striver og indkørsler og kantsikring. Så vi kan godt lade skæld stå i en måneds tid nu, sådan lige for at hjælpe folk. Ja, det kan vi også. Bjarne har gavn og Tindo. Hvad er det for noget med dig? Hvorfor har du neglelak? Bjarne. Jamen, det er da fordi, jeg er begyndt at gå på sådan en coach. Nå? Ja, det er det sidste nye af det nye. Det er for at afprøve min seksualitet. Det skulle du faktisk gå til at prøve. Afprøve min seksualitet? Nej, nu må du... Nej, tak, Bjarne. Altså, hvad går det lige ud over? Altså, jamen, jeg kan jo godt få en op i hvert fald. Jamen altså, jeg kører videre med at
polikønnet eller en transperson. Ja, jeg kan jo faktisk også være trikønnet, twikønnet, non-konform, non-binær, androgyn, demigirl, demiguy, genderfluid, omnikønnet, multikønnet, intetkønnet, ciskønnet eller pandekønnet. Eller bare Bjarne, der godt kan lide sovs og kartofler. Det kan jeg nok sige, at det var noget af en omgang. Jeg tror nu nok, hvis jeg var kommet hjem og foreslå det der, så tror jeg nu nok, at jeg var blevet skilt. Nu du lige sagde skilt. Ja. Hvis nu vi laver omkørsel ved Snittrupvej, tror du så af, at vi kunne lokke nogen til at køre igennem Frøstrup Skov? Jamen altså, man kan jo slet ikke køre igennem Frøstrup Skov længere. Nej, det kan nemlig ikke. Men det er jo det, der er det sjove. Det er da det, vi gør. Ja, okay. Det er det, vi gør. Ja, det gør vi. Godt nok fantastisk fællesspisning, vi er til, var. Ja. Og vejr. Ja, jeg har jo helt perfekt hele ugen. Lige her indtil eftermiddags, der kom det lige lidt vand. Ja, det går. Men nu er jeg holdt op igen, så det går. Jo, det skal nok Skål. gå. Det skal nok gå. Det er simpelthen også fordi her i Kvam der forstår folk bare at holde en god fest. Det gør de altså. Tag nu bare der, da Alice og Bente, de holdt 60-års fødselsdag. Ja. Der kom gæster jo klokken 1 og tog hjem af klokken 3:30. Så vidt jeg kan regne ud, så er det da kun 2,5 timer. Nej, det er sgu da snart tage nogle helt døgn. Nå, det er klokken 4 om natten, du Ja, mener. for satan. Det. Ja, og det kan jeg bare sige det. Stakkels, en af Ostegård. Nå, hvad han nu laver? Jamen, han var så træt, da de skulle til at hjemme, at han kunne faktisk ikke holde sig oprejst. Nå, Ja, så forsøgte han godt nok sådan at læne sig lidt op af René Højrigs. ja. Og det blev en skubbager. Det gjorde han ikke. Det var sige, nej, han har sgu smagt lige rigeligt. Nå, men sig, kom de ind til hjem, eller ligger de stadig op i skolegården? Ja, nej, de kom hjem. Det gjorde de godt nok. Men altså, jeg aner, han væltede selvfølgelig ude i skolen. Og høreapparater, dem havde han væk for med hjem. De lå og gulv inde i gymnastiksalen. Til gengæld, så har han så fået John Crusoes punkt med hjem. Ja. Men det er jo heldigvis sådan, både Ane og René, de er jo bare så godt givet. Så Lena og Kirsten, de stod jo klar derhjemme med åbne arme og en smil og læber tog imod dem. Så vidt jeg husker. Jeg har da hørt, at Preben og Malene Christensen, de har ret med til at gilde her på det sidste. Nå, ja, jo, der er sgu heller ikke noget som sådan en gur gilde, hvor der er rigeligt at spise og rigeligt at drikke, og det er bare noget, vi kan lide, det er det altså. Ja, og du ved, Preben, han er ikke den type, sådan rigtig skærer ud, vel? Men lige nuagtigt den dag, der har han fået sig han passer, og så lige lidt oveni. Nå, jeg ved hvad, det kan faktisk slet ikke forestille mig. Nej, det giver jeg da heller ikke. Men ved du hvad, da han kom hjem i går, så vælgede han rundt og hamrede hovedet lige ind i kommoden. Ja, det tog over briller. Ja, og blåt øje, det fik han også ud af. Han så ikke alt for godt ud, kan jeg godt sige dig. Nej, det er klart. Jamen, han har da lige startet ny arbejde. Hvad så de til det? Jamen, jeg tror, han fik det belindet, da han lige gået ind i en dør, og så fik han blåt øje af det. Ja, det er jo sådan, siger jeg. Og det er Jo. godt nok. Ja. Og Tommy Amstrup, han har også været til 25 års fødselsdag nu. Ja, så spil nej, de raften, og det er løgn. Ja, jamen, det kan jeg godt. Ja. Sådan noget med, når en tager, så skal han af med en terning. Ja, men i det tilfælde her, det er jo lidt om regler. Nå, Så man kan få lov at holde sin terning, hvis man har smidt bukser. skulle du så smide bukser? Ja, så
Tina kom og skulle hente Tommy. Så sad han der bare røv og døj. Nej, jeg ved ikke lige, hvor kønssyg det var. Nej, det har jeg ikke for godt, det har det ikke. Det er klar over. Nej, og Tina, ja, hun vil godt til hjem af. Men det har Tommy slet ikke tid til. Så siger Tommy bare til Tina, Tina, du kører bare hjem. Så ringer jeg til Charlotte, når jeg er hjem. Så kommer hun og kører mig hjem. Altså Charlotte Mikkelsen, eller hvad? Ja. Hun skulle da heller ikke have ham med i bil, hvis han var bare røv i hele det væk. Nej, men det er jo noget med, at man skal kende sine begrænsninger. Ja, det kan det knive. Det kniver det ikke engang med for nogle mennesker her i kroppen. Ved du hvad? Nej. Nok med det her. Jeg fandt min at finde og se, om der er en, der danse. Om der er en, der er dum nok til at have hvor den. Ja, vi ses. Som vist ikke lige er hans bedste ven alligevel. Men det er en, som der hedder Elon Tosk. Det er ham, som der laver tidsler. De voksne, de siger, at dem to, de smadrer hele verden. Og de tager sig som et par aber, der kaster lort efter gæsterne i zoologisk have. De siger de voksne. Men nu skal jeg altså tisse. Hej, hej!
Godt fordi jeg lige har scoret en lækker mis. Og skidt, fordi jeg er efterlyst Okama. Jeg tror, at hele by, de leder af dem. Efterlyst Okama? Ja. Ha! Det sker der en skid med. Nå. Hende der furer mig. Hun efterlyste mig engang. Efter at kun have været væk i 3 timer. Hvad fanden tænker hun nu? Man er da væk efter 3 timer. Nej. Jeg kan jo ikke engang nå at fange en mus eller parre mig på 3 timer. Nej. Så hvad helvede tænker hun nu? Det er nemt. Det er nemt at gå på tur. Nej. Jeg forleden, der bevægede jeg mig ind i kirke til begravelse. Jeg har gemt mig under en bænk. Så både præst og dagen og bedemand og der handler af menighedsråd, de får rundt i kirke for at få mig jaget ud igen. Ja. De bliver så skide sure. Ja. Kan vi ikke få lov til at være nogen steder? Nej. Jeg troede ellers, at kirken den var oven for alle. Ja. Men hvis vi lige går ind og stænder lidt, eller lærer en klat under bænk, Ja. så bliver de så sure. Vi kan heller ikke engang få lov til at gå rundt og skide i folks haver længere. Det er godt nok ikke nemt at være kat. Det er lige godt kattens. Ja. Ja. Jeg var forresten tur ned i Klokken Mos forleden. Jeg skal lige lov for, at der var gang i en. Det er så dejligt nede i den mos. Ja. Ja, der gik jo nogle kvæger, ligesom de plejer. Men pludselig, så så over 3 gris. At de så altså noget ulden ud der. Ja, og til med så snakkede de ungarsk. Ja. Så er det da helt sikkert de der ungarske uldgris. Det er blevet så moderne. Ja, det kan godt være. Men pludselig, så kom de der naturfredningsforeningsfolk der fra Vardeanstien. Nej. Ja, de havde lavet en aftale med Christen Terkelsen, at de skulle have en rundvisning og en foredrag. Ja. Men det havde Christen så altså lige glemt alt over. Ja, sådan kan jeg jo. Kristen glemte det. Ja. Hvad gjorde de så? Ja, de måtte jo selv improvisere de her foredrag. Men de her stakkels kvæger, de så fuldstændig rød, da de så de her naturfolk. Så de så lige haler med ben. At stadig gik gennem hagen og alt muligt. De stoppede først, da de var over under med. Ja. Det er bare nemt for vores dyr. Nej, det er det. Jeg tror, du ser sådan lidt træt ud. Hvordan kan det være? Det er fordi, at der er en hund, der står og gør af hele nat. Og den gør, og jeg kan få en nu den nye. Det er simpelthen så hårdt. Fy for den der, Ja. hund. Jeg kan simpelthen ikke fordrage hunden. Nej, puha. Og der er ingen, der ved, hvem det er, sig hund. Nej. For der er ingen, der gider at stå op og tjekke, hvor den er henne. Så find da den hund. Ja, hvor svært kan det være? Au! Hov. Prøv lige at se der. Er det ikke 2 får og en ged og en lam, der kommer randen der? Jo. Det er lige lidt usædvanligt. De kommer gavn deroppe af Bringsvej. Ja, det er forlydet, at de har været en tur nede i Kvonk Mors. Ja, de har tilbage tang til den frihed at tage sig 2 overnatninger dernede. Det er så skønt nede i Mors. Ja. Masser af biodiversitet. Ja. Jeg har jo fanget nogle mus dernede. Nå. Men traner, Nå. de er lidt for hurtige. Ja, de er ikke nemme at få fat på. Det er de godt nok ikke. Har du forresten hørt
til Maj-Britt og Thomas Nielsen, de har fået anlået en havdam med fisk i. En fiskesø! Ja. Skal vi ikke lige smutte derned og se, om vi kan fange nogen? Jo. Altså, Ja. Men jeg tror altså ikke, det bliver så nemt. for det? Nej, fordi Maj-Britt, hun er så øm over for de fisk, at hun holder øv med både morgen med og nat. Nå, ja, så bliver det jo nok ikke nemt for os at fange en fisk. Nej, til med, så har hun fået til at skaffe sig en par dykkerbriller. Ja, og hver dag hun kommer hjem fra arbejde, så stikker hun lige hovedet ned i dam for at tale fisk og kontrollere, at de har det godt. Jo. Hold kæft, de fisk, de må få et chok. Ja. Og Maj, hun lige stikker hovedet af vand. Ja. Ja, så de fisk, de bliver nok ikke lige så nemme at få fat på. Nej. Nej. Nå, jeg tror, jeg vil se, om jeg kan finde en havrestor og mjave i, og lade som om jeg kan finde hjem. Så er der nok nogen, der forbarmer sig over med at give mig aftensmad. Ja, så tror jeg, at jeg vil finde en garage, der står oven. Ja. Så kan jeg lige lægge en kuldgillinger. Det er folk over helt pjatte med det. Så nu tøvs jeg lige og ud og have lidt frisk luft. Jamen, det er jo dejligt, jeg siger dig, at det er, at... Sker der ikke sådan noget? Nej, der sker ikke en fløjtende fis. Jo, forresten. Tine Kruse, hun har da været i varme for at forsyne til en bil. Nå, men det gik vel godt. Ja, jo. Hun tog lige, at bilen trængte til at blive pænt lidt op, så hun kørte lige en tur forbi en vaskehal. Det var da en god idé. Ja. Ja, men halvvejs inde i vask, så gik maskinen i stå. Nej, hvad gjorde Tine så? Ja, hun trykkede og alle knapper, og til sidst så gik jeg på og dog op. Så kørte hun videre, uden at vaske bil færdig. Jamen, kan det? Nej. Nej, det kan han faktisk ikke, viste det sig. Da hun var nøgen halvvejs ud til synshal, så kom hun til at se, at bilen den var helt hvid. Jamen, jeg bil den der grå. Ja, det var den, men det var alt det skum, de havde pladret på ude i vaskehal. Det var tørt ind, og bilen den så grå ud. Det gjorde den altså. Jamen, hvad gjorde hun så? Ja, så måtte hun jo tilbage i vaskehal og vaske bil igen gang mere. Ja, det har hun altså været træt af da. Jeg at hun skulle betale 2 gange. Ja, for søren da. Har du forresten været ude og se Trine og Rasmus' nye hus? Ja, det kan jeg sige dig. Det er blevet rigtig, rigtig fint. Ja, det er de flyttet ind? Ja, det var et stykke tid siden, de fik det sidste plads. Ja, og Rasmus han er så fiks og fingre, så han har selv tilsluttet både vaskemaskiner og tørretumbler. Det skulle han lov godt kunne klare, den bedre knæt. Er han ikke smed? Jo, det skulle han da mene. Men det er da meget lidt problemer, fordi at Trine, hun startede da vaskemaskinen ude i Bryggers. Ja, så tog hun og arbejde. Ja, da hun så kom hjem igen, så opdagede hun, at den var hoppet ud af skavlen, så var den på vej ind i køkkenet. Jamen, hvordan kunne hun gøre det? Ja,
men jeg tror, der er jo noget med, der er sådan en monteringsvejledning til sådan en vaskemaskine. Men den hoved Rasmus vist skøjtet sådan lidt let henover. Ja, han var i hvert fald sprunget over det afsnit, der hed transportbeslag. Som man jo altid skal skrue af, inden at vaskemaskinen tilsluttes. Jamen, det ved enhver torsk, sgu da. Ja. Havde han virkelig glemt det? Han er fanden rask med en købmand. Det må han sige da. Var du forresten oppe og høre Anders Akker oppe i kirke? Jamen, det var sådan en god aften. Altså, han er så god til at snakke om følelser. Jeg blev faktisk helt rør. Ja, det var i hvert fald ikke noget for mig Arne da. Nej, han nægtede simpelthen at tage med. Ja, så han måtte selv afsted. Altså, Anders Akker, han er bare så meget lige over jorden og helt sig selv. Jamen, det står jo til Arne. Og så er han altså rigtig en pæn mand. Altså, jeg bliver faktisk sådan rigtig godt humør, når han sådan snakker om død og ulykker og tragedier og katastrofer. Ja, men det er helt fantastisk. Han kan altid finde nogen, der har det meget værre end Jens selv. Det er nu vi lige snakker om katastrofer. Har du forresten hørt, at Charlotte og Torben og Tina og Tommy og Malene og Preben, de har været nogle weekendophold? Hvad? Har de været nogle weekendophold uden opsyn? De har igen i år været afsted uden voksen. Og de var jo ude på Grænskro. Og jeg kan lige se det, den fik alt, hvad den kunne trække med øl og vin og drinks. Jamen, bliver de aldrig klogere, hva'? Nej, det vil være synd at sige. Altså, de havde jo nogle værelser, der lå et stykke væk fra Kro. Og da så Tina og Malene, de skulle hjem, som de sidste selvfølgelig, så væltede Tina ned ad en skrant. Nej! Kom hun noget til? Nej, ikke i første omgang, men altså, Malene, hun kunne altså simpelthen ikke få hende bakset fri derfra. Så hun var nødt til at ringe Adder Preben, som skulle komme, og han lå og sovede, og han skulle komme og hjælpe hende. Ja, var det ikke bedre, Tommy han gjorde det? Jo, det tør Preben også, men altså, så Preben, han gik jo over for at vække Tommy. Det var en god idé, knippelgod idé. Men uheldigvis, så vælter Preben og kiler sig fast om bag ved Tommys seng. Ja, så først så skulle Tommy jo have Preben hævet fri, før han kunne gå ud og trække Tina op. Det var da så med heldige Tina, hun ikke havde brækket noget sådan. Jo, men uheldigvis, så er den skrant der, den var altså fyldt af brændenælder, så de så jo forfærdeligt ud med jord og græs op af tøj, og stuer og blæner op af arm og ben. Jamen altså. Ja, man skal da godt nok høre meget for øre, de falder af der, hva'? Ja, det må man sige. Ja, det blev fandme aldrig klogere. Nej, Ja, vi skal til! Ja! Ja, det er galt med vandsmaskinen, det er pis. Det er gearkasse. Ja, det er godt, jeg har guld på tænderne, jeg skal svejse på min har, så er jeg klar til at komme ud og har igen. Det var godt. Ja, men sig mig, hvordan går det egentlig? Jo, tak. Det går da som endt meget godt. Jo, det er jo så der, det gør. Hey, Anders. Ja, det var jo så lige Anders Christiansen, der kom rulleren forbi over motorcykel. Ja. Så vil jeg håbe på, at han har benzin nok på til at komme hjem igen. Men for her den anden dag, der var han lige forbi med Lene og René Højris. Jamen, træk en kort for kompensionen af. Nå, ja. Ja, det rent han jo klar. Så Lene, hun så derinde, han havde problemer med at starte igen. Nå, hvad gjorde han så? Jamen, så Lene, hun stod der og kiggede lidt, så fik hun faktisk lidt ondt af Anders. Så hun tænkte lige at køre ham hjem igen, jo.
Ja, Hvis man aldrig kom hjem, jo. nej. Altså, hende Lene, hun er simpelthen bare så flink. Ja, Det er hun. og hun godt tænker nok. på andre folk og sig selv. Ja, det gør hun. Men hvad så med motorcykel? Jamen, der kommer Anders jo med biler og trailer der om aftenen for at hente den hjem. Ja, der startede den som en mis. Nå! Nej, ser. Ja, Altså, jeg ved ikke lige helt, hvad det er med ham, Anders og så motorcykler. Men man ved lidt mand af, at så nogen kun kan køre, hvis den hælder brændstof over. ja, det ved jeg faktisk ikke rigtigt. Nå, Men du ved jo godt, når det er Anders, så må det ikke koste for meget. Men det er så lidt nær en gang imellem. ja, de sagde det da. Jo, Nå. det gør jeg. Det var da Maj-Britt Nielsen, der lige kom susen forbi. Altså ind op for Hallemau. Ja, men klokken er ved 12, så er det frokostpause. Så skal du lige hjem og se til hendes fisk. Nå, det er klart. Det er jo klart. Ja, og forleden aften, der piger, de holdt ungdomsgilde. Og Maj-Britt og Thomas, altså de gamle der, de var i at kø. Ja, så kunne hun jo heller ikke dy sig for lige midt over aften og skulle hjem og se til fisk. Ja, så hun tog jo lige lumlamp og lys ned for at se, om det fisk, de havde godt og lidt overlast. Stakkels de fisk. Ja, Det ender vel for, hvad det hedder stress af det pytteri fra vej på siden af, hva'? ja, det Wow, er rundt, hvis ikke de får. Ja, det må du nok have lov til at sige. Ja. Jeg så forresten Christian Terkelsen forleden dag. Nå. Kører sig trauser ned i Kvong Mors. Kører jeg træt lige for mus? Ja. Kan man da ikke? Hvad skal han dernede efter? Ja, det ved jeg da heller ikke, hvad han skulle der lige af. Sådan en clown. Det endte dog med, at han tog en 12-hjul. Lige i Morsvand. Det var sgu da ikke særlig smart. Nej, det er faktisk ikke en fed sted at gå og rave rundt om sådan igen. Ja, de tog der faktisk over en hel del tid, inden han fik den op igen. Ja. Ja. Nu du siger musiker, Ja. så kan man lige tænke på her den anden dag. Der havde John Osberg på besøg på hans Var rap. det? Ja, Nå. at 5 storke, du. Nej. Hvad mener du så? Det er jo da noget af et syn. Ja, det må du nok have lov til at sige. Så må vi da hovedet af en par af dem, der slår sig ned her i Kvong. Nu vi har fået sådan en stor, fin, flot storkeræs sat op. Ja. Det må man da regne med håb på, at det gør. I stedet for at kigge på Henrik og hans stammelsben deroppe i storkereden. Så skal du andre få den rigtige stork. Ja. Ja. En ægte vare. Ja. Det var så dejligt i Kvong herude på landet. Det var sommer, kornet stod gult, græsset grønt. Det duftede af nyslået hø i engen. Ærerne bunede af majs, som skød op imod lyset. Rundt om ærerne var der engpark og mose. Jo, det var rigtig nok dejligt i Kvong derude på landet. I mosen var der et væld af flittige insekter. Både græshopper, guldsmede, myg, sommerfugle, mariehøns, svigerfluer og honningbier. Luften sitrede, når insekterne dansede den smukkeste ballet op imod solnedgangen. Freden i Kvong Mose var enestående en vindstille og lun sommeraften. Og intet, nej intet, i hele denne verden kunne ændre på denne skønhed og idyl. Lille sommerfugl, flyv fra blomster til blomst, fra sol til skjul. Når jeg ser på dig,
ja, så tænker jeg mig, hvem der bare var sommerfugl.
Ja da. 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42. Det er bare fordi, jeg bliver så bange, når der er noget, der ender på et primtal. Dag, Maiken Andersen. Nå, goddag, Maiken. Jamen, ved du hvad, det er bare så fint, Maiken. Det er det altså. Ved du hvad, nu skal du høre her. Jeg hedder Helle, og jeg er chef her for rehabiliteringen. Og her hos os, der er det sådan, at der sætter vi en stor ære i at modtage jobansøgninger for nogen, der har en eller flere udfordringer. Ja. Ja, og for dig, så er det så det her med tallene OCD. Præcis, ja. Kraftig DOC, faktisk. Det er bare fordi, der står her, altså her står der OCD. Ja. Ja. DOC. Ja, jeg er også ordblind. Ja, men ved du hvad, det står der da også her, det er da bare mig, ved du hvad, det er så fint, Maiken, det er bare, ved du hvad, måske, Maiken, du kunne starte lidt med at fortælle om dig selv. Ja, jeg hedder Maiken Andersen, og jeg er pisseidiot. Hvad var det, du kaldte mig? Nej, du skal ikke tage dig af det, altså det er min sygdom. Nå. Pisseidiot. Men det står der da også her, Tourette-syndrom. Ja. Jamen, altså, Jamen, ved du hvad? du skal endelig ikke tage dig af det. Nej. Go, patter! Tak skal du have. Tak for det. Men det vil så sige, Maiken, så er vi jo efterhånden, altså i forhold til de her udfordringer, så er vi så ved at være oppe på 3 efterhånden. 4, 5, 6. Det var tæt på. Nå ja, det var det der med primtallene. Det er også rigtigt, ja. Ved du hvad, det er så fint, Maiken, ved du hvad. Men nu skal du høre, sådan lige i forhold til selve jobprofilen, så er det ikke det. Maiken? Ja. Nå ja, lejlighedsvis narkolepsi. Ja, det er jo sådan, at så falder man lige pludselig i søvn, og man vågner faktisk også lige pludselig igen. Pisseidiot! Ja, det er bare mig. Det er så fint. Det er så fint. Det er det altså. Ja. Nå, men så vil det så sige, at nu er vi ved at være over på 1, 2, 3, 4 udfordringer. Udfordringer? Ja. Hvad i himlens navn snakker du om? Altså, det er lodret løgn, hvis der står noget som helst om. Münchhausen-syndrom, ja. Det er jo sådan en sygdom, hvor man sådan har lidt en trang til at fortælle helt fantastiske løgnehistorier om alt andet end ens egen sygdom. Ja. Præcis. Ja. Og det er løgn fra ende til anden. Jeg har aldrig haft det. Nej, og helt præcis, hvor mange år har du aldrig haft det? 186 år. Jorden er flad, og Magnus Heunicke er havets minister. Pisseidiot! Men lige godt. OCD, lejlighedsvis, narkolepsi, ord- og talblind, Tourette-syndrom, Münchhausen-syndrom. Det er godt. Det er godt gjort, det er det. Godmorgen. Ja. Jeg hedder Maiken Andersen. Ja, jamen det ved jeg godt, altså, og ved du hvad, det er så fint, Maiken, det er altså bare så fint. Altså, ved du hvad, jeg har faktisk gode nyheder til dig. Nå, Ja, jamen, du er simpelthen som skræddersyg til den her stilling. er det sandt? Jamen, det er, at du har ingen situationsfornemmelse. Du sviner folk til. Du er fuldstændig talblind, og du er faktisk ikke til at komme i kontakt med. Tillykke med jobbet
som den nye chef for ejendomsvurdering. Så fik vi overstået træning. Det var godt nok hårdt i dag. Ja, det var godt nok da. Men det er nu dejligt med noget motion heroppe i gymnastiksalen. Ja, så kan vi holde os i form her med vinter. Det er nemlig rigtigt. Ja, her den anden fredag, jeg var til Jøjdal, oppe i gymnastiksalen. Ja, det var noget sovneforening arrangeret med fællesspisning. Ja, jeg kunne desværre ikke komme, men det gik vel godt. Ja, det gjorde det da. Der var i hvert fald mange med, og vi får alt det pizza, vi kunne spise. Men der er nu heller ikke bare noget som sådan et stykke lækker, rygende, varm pizza. Det er bare godt, da. Det er altså... Ja, nu du siger rygende varm. Da pizzaen endelig kom, sådan cirka 1,5 time for sent, så havde de kun en fjerdedel med. Og temperaturen, det var nærmest som om, de havde lavet den formiddag. Så den eneste, der var rygende varm, det var den ene højris. Jeg kan også sige, at hun var helt rød i kampen. Da hun ringte til pizzeriet og fortalte dem, hvad hun mente om dem. Stakkels pizzafolk. Ja, det er sgu dog irriterende, når folk de ikke kan overholde en aftale. Og de her lov, de kom præcis med alle mad. Ja, og sovnefint, de gør sådan et stort stykke arbejde. Ja, men det var jo et godt arrangement. Og jeg tror, at folk de var glade, fordi de blev nok med det alt sammen til sidst. Ja, det gjorde de nok. Ja. Jeg kan forresten høre, at Mette Tang og Tom Henriksen, de så har købt en byggegrund her i Kvorm. Ja. Ja, de skal bygge sådan en økologisk og biodynamisk hus. Ja, man kan vist bare strøge den ud over marken den dag, der skal rives ned. Jeg har også hørt, at man kan spise den. Det lyder godt og fantastisk. Jeg har da godt set deres hus i Lyne, blev sat til salg. Men noget, det ikke er svært at se alle billederne. Det var noget med, at der var 926 billeder. Ja, det er godt nok mandet. Men det er rigtigt med de der 926. Men det var nu en fejl. Ja, Mette, hun var simpelthen kommet til at lægge alle billeder ud for hele hendes telefon. Ja, du kan nok tro, hun fik travlt med at få dem slettet. Ja, det kan jeg da godt forstå. Jeg er i hvert fald glad for, at mine billeder på min telefon ikke ligger frit på internettet. For det vil fandme være pinligt. Ja, de skulle heller ikke have mit kamera og rulle der. Nej. Men det bliver nu da spændende med den nye hus der. Det gør det. Det er helt sikkert, der var. Er I gået i gang? Jo, det tror jeg nok da. Har du egentlig... Jeg synes, jeg så, du holdt ud ved Arnbjerg her forleden. Hvad lavede du der? Ja. Jeg var til brunch derude. Ja, det var sådan en sølvbryllup. Ja. Det var et vældig arrangement, kan jeg godt fortælle dig. Ja, men der spiser man også godt ud, hvad det gør. Det er bare godt. Ja, men jeg lå mærke til, at dengang jeg til morgensang, Henrik Hår og Christian Tjerkelsen, de var ikke med. De sprang lige af morgensang over, så kom de først, da vi skulle til at spise. Ja, hvad sker der? Man kan da tage til brunch, uden at have sunget for at brudepar først. Jo, det var noget, Christian Tjerkelsens kvier, de var rendt ud. Så Henrik, han skulle lige hjælpe mig, at jeg var bil igen, inden de kunne komme til fest. Jamen, var det i da fint tøj? Jo. Helle og Alice, de forklarede, hvordan Christian Tjerkelsen farede op ad Markvej, hvor lorten stod og mørte på ham. Ja, i hans fine nye sko, dog. Ja, så håber jeg da godt nok, han har fået tørret sko ordentligt af. Jeg håber også Henrik, han har fået skravet af lort ud af hår inden han Jamen, det tror jeg. Hvis man ikke kom ind på Arnbjerg. Det ved du da godt. Nå, hvad tror du ikke, vi skal gå ud? Ud i bad? Jo, det kan godt være. Så ses vi igen på næste tirsdag. Ja, måske.
jeg vil sætte mig lige og få en kop kaffe og løse avis og... Ja, nu er der godt nok ikke min nabokone kommer forbi, fordi hun kan godt være lidt anstrengende. Fik jeg egentlig låst af døren, og jeg må hellere lige tjekke hurtigt. Og du siger fatter! Og han sagde, man står op igen. Nå, goddag, nabokone. Ja. Jeg er ude og lide, eller fatter. Ja, han er fandme retten til vej igen, gamle idiot. Nå, jeg tøvs ellers, at fatter, han er sådan skøn og en dejlig mand. Det tøvs jeg. Jeg har fandme aldrig brugt mig specielt meget op. Nej, her i formage, der tog han sin skovl og sin jagtgevær. Og så cyklede han ud til Oksford. Nej, til gammel fjol skal han sgu da lide længe andre. Vil du ikke se dernede lige at få en kop kaffe? Det er sikkert det sædvanlige tynd sprøjt laver. Hvis han kan drikke de kaffe, så kan han fandme gerne og drikke op, hvad skal man? Nabokone, så du lige, at fatter han var kørt om til Oksbøl med jagtgevær. Tror du ikke, at han er kørt derom, fordi han prøver at skyde den der ulv? Fordi den er han jo ikke særlig pjatte med. Skyde ulv? Ja. Skyde ulv, sagde du? Ja. Ja, det var fandme over tid, at han foretog sig noget fornuftigt. Ja, det kan jeg sgu da sige det. Hvad? Det var helvede, skal vi med det stykke dyr, og det er sgu... Jeg kan sige det så meget, at der har en kæp til at stå derhjemme, så er jeg klar til at baske den hjem. Fordi, ja, den render sgu da rundt nede i Årsted. Satans til mage til stykke dyr, og skal han sgu da lide længere, eller Tror du, at ham den fatter, han kunne finde ud at skyde ulv? Det kan jeg sige det. Nå. Er der på den brand, så er han fandme gavn her i frø. Ja, han ved sgu snart, hvor han skal give sig til mere, så det skulle da bare være fint, hvis han fik en ny, sund interesse. Tag nu her rolle, nabokone. Og hørte nu det. De siger inde i fjernsynet, at det er naturens gang, og vi skal slet ikke være farlige. Det er slet ikke farligt, og vi skal slet ikke være bange for ulv. Ja, det er noget med sådan naturens balance. Ja, og så skal vi jo lære, at vores mennesker og så er ulv, vi skal sameksistere. Sameksistere? Ja, sameksistere med til vrøvl har jeg sgu da sjældent hørt. Nu bor jeg i Kvok. Ja. Og det er en hippie-læger. Selvom du vil godt have til at lyde sådan. Jeg skal fandme gerne med sameksistere med nogen som helst. Det kan jeg bare fortælle dig. Jamen dem der kloge mennesker der, du ved, dem der eksperter, der udtaler sig, og dem der inde i fjernsyn, de siger jo, nabokone, vi skal slet ikke være bange for ulv. Den gør slet ikke noget. Nej, og hvis nu vi møder en ulv, skal vi bare tage et helt stille. Det kunne jo være, at vi lige kunne vifte lidt med arm, eller synge en sang, eller vi kunne kravle op i en træ. Hvor herre bevares. Ja, der er jo nogen, der udtaler. Det er den der rigtig kloge nogen fra Dyrenes Beskyttelse. De sagde jo, nabokuren, at hvis nu ulven den kommer lidt for tæt over, så må vi jo gerne lige skyde med sådan en lille paintball-pistol. Nej, til bagl har sgu da
i tanke om, at hvis nu at ulden den skulle møde dig, så tror jeg godt nok, den render væk helt af sig selv. Du behøver slet ikke at synge. Er du sikker over, det er den, der har ædt mit høns, og jørgen i mit spinat? Ja, okay. Har du mere, du vil snakke om? Fordi jeg så tør så faktisk, jeg er ved at blive lidt langt trumme. Nej. Tror du egentlig, at ham fatter, hvis nu han er omme i Oksbøl med jagtgevær? Tror du egentlig, han overhovedet kan holde til at gå i jagt? Han bøvler jo sådan med det her hersens skid. Det er satans til helvedes til det. Nej, han er sgu snart lige så redbrækket som alle de andre, der render rundt heroppe i en missionshus. Motionshus. Det hedder jo et motionshus. Det har jeg så mange gange. Ja, det har du fandme gerne. Du kan kolde lige akkurat, hvad du vil. Spild af penge, det er fandme, hvad det er. Nu har de sådan galt mig og købt sådan nogle børn i trampoliner, det har ja, det er vel fandme ingen emnekat, det kan du godt selv. Ved du hvad, der er ellers rigtig mange her i kongen, der har god gavn af det der at få lidt motion og tror du ikke, det godt måske kunne være noget for dig? Eller? Nej, det tror jeg fandme, det er værd, det kunne. Og har du så mere, du vil drømme det? Og så er det så, jeg skulle hjem og sige, at fatter, han har skønt noget kød til at komme i frityre. Skulle vi lige snakke? Nej, en kaffe fandme over for nok af at sidde og høre hende brok, så var det enden af den. Mærke til kvævland, skal sgu da lide den der. Fatter, det er en gammel idiot. Hello, Kong. So I to back again. Jeg må bare sige, jeg har været so many fantastic places. New York, Las Vegas, White Sand. Men Kong is special. Det lugter af gylde and kærlighed. And I love it.
Folk spørger mig ofte, Donald, hvorfor er du i Kvong? Og jeg siger bare, fordi Kvong har potential. I har alt. I har en kirke. I har en vej. I har en multihouse. Og om sommeren, I har en telt til Bangkok. Og masser af øl. In USA, vi bygger skyscraper. I Kvong, I bygger svinestalde. Og maskinhus med personlighed. Det er fantastisk. Du ser stærk ud. Jeg tror, du kan løfte en ko in one hand. And still hold fast in a halvlunken slåsøl ved den anden. Men jeg synes, I ser lidt trætte ud. Er det fordi, I skal arbejde til I er 74? Men nu må I stoppe med al jeres pylleri. Jeg har bestemt, at jeg vil arbejde til jeg er 82. Og måske fortsætter jeg til jeg bliver 90. Det er der ingen, der tager skade af. And all omkring mig er so happy. Jeg laver forbedringer i hele verden. I kan allerede nu se, hvor godt det går i Mellemøsten. And in Europa. And here in Kvong. And hjemme in USA. Alt sammen på grund af mig. I kan læse om min fantastisk politik inde på True Social. Hvis nogen påstår, at jeg ligner en orange klaphat, så er det fake news. Fake news. Jeg er blot en klog, en smart, and a very beautiful man, der spiser mange gulerødder. Her til sidst har jeg en forslag. Når jeg bliver æresborger i Kvong, så vil jeg bygge 3 ting. Jeg vil bygge en shoppingcenter i Hallam, en McDrive i Åsted, og en kæmpe hunde- og kattepensionat her i Kvong Big City. Det bliver fantastisk. Make Kvong great again. Når du er lige en tur her i Engpark. Armen er lige ude for Dambag. Dambag?
Jeg har lige fået besøg af Nordlys. Ja, de skulle skifte en fiberboks til en ny og smart og hurtigere model. Ja, det var fandme noget, jeg havde bedt om. Når man skiftes, det skulle hun. Var det ikke godt nok? Godt nok. Nej, det var fandme særlig godt. Da de kom, der virkede det hele. Og da de gjorde igen, der var der en skid, der virkede. Nå, det er ligesom over ved Lisbeth og Niels Jebsen. Ja, det gik jo en hel uge, for det var op at køre igen. Og jeg kan godt sige, at Niels han var lidt træt af. Ja, han var måske også lidt gal over. Han kunne ikke se Netflix i en hel uge, du. Jeg vidste bare, det ville gå galt. Jeg kunne godt høre, at Johan og John, de heller havde fjernsyn i en hel måned. Og ved du hvad? De var bare sure, for de skulle jo betale alligevel, selvom der ingen signal var. Nu siger du sur, ikke? Det er jo ingenting imod, hvad Tove Nielsen hun blev. Ja, der gik jo flere måneder, hvor de ikke kan have internet og tv. Ja, jeg tror ikke, det virker endnu da. Altså Tove Krukov Nielsen. Ja. Himmel er fandme nødig at være ude. Altså, det er faktisk også lidt skidt sådan at have fjernsyn. Hvordan skal han så kunne falde i søvn? Ja, du siger noget der. Jeg har i hvert fald ikke nogen problem med at falde i søvn om aftenen. Nu kommer jeg lige til at tænke på, at de der drenge der plejer at være med, de gerne spille golf. Hvordan gik det indtil i år? De plejer altid at være så lidt uheldige, hvad man skal sige. Jamen, det gik da sådan set fint. Altså, de havde jo lavet en bil, og den skulle jo så fyldes op, inden de afleverede den. Så de gjorde lige nogle tankstation og fyldte den op og var ude i lufthavnen. Jamen, så er alting med bare i den skønne store. Ja, altså Kenneth, han fyldte bil op, mens Frank Payson, han var inde i butik og handel. Og ja, de var da kommet lige ud i lufthavnen, før det gik op for dem, de havde betalt. Vil det så sige, at de der knægter, de stod af for regning? Ja, altså Kenneth, han troede jo, at Frank han havde betalt, og Frank han troede, at Kenneth havde betalt. Så de var sgu da lidt nervøse for at komme igennem med security-kontrol. Det kan jeg godt forstå. Prøv nu at tænke på, at de på natholdsmidt i fængsel, var, så har vi fandme haft en god historie. Det må man sige da. Det er da faktisk snart uge 31. Ja, jeg kan sige, at jeg har sat et telt op over vores stadion. Ja, så kan jeg godt sige, at der er skabt i barn. Jeg skal have nogle af de der 1000 kroner sætte og brænde af, inden det bliver for sent. Ja, det skulle du sgu da have tændt over sidste år. Ja, de har da været ugyldige siden 31. maj. Hvad skal jeg så gøre med mine penge? Altså, det løb, det er i hvert fald gjort. Fordi Charlotte Nielsen, hende der kasserer i idrætsforeningen, hun har skrevet, så ingen kan misforstå det. Inden og karma i går. Vi tager af imod 1000 kroner. Alle dem, de har lægen rundt omkring. Vil det så sige så er der kun en fyr tilbage. Det er godt nok spildt penge, synes jeg, smide dem derud. Hvad? Kunne vi ikke tage den? Gør et eller andet, tror du? Nu du lige sagde, at jeg spilder penge, så har jeg hørt, at Anders Christen ude fra Langhed, han har vasket hans arbejdstøj den anden dag. Ja, det kan ikke være spildt penge, vasket arbejdstøj. Ja, det blev der. Nå. Ja, fordi Hanne, hun så til ham, sig mig lige, har du husket at tømme de lommer? Jeg tøvs, da det rasler og larmer derude. Selvfølgelig. Men de husker at altid tømme, der står med egentlig smider tøj til vask. Det skal man jo gøre. Ja, han havde i hvert fald lige glemt skrue og en svensk nøgle og noget andet værktøj. Så lige pludselig, så det bare bang, så tog sgu en glaslåg. Ja, der var vand ud over det hele, og det kostede 549 kroner for en ny låg. 549 kroner. Så var Anders der syg, var han ikke? Ja, han mente færdig masse penge. Han mente jo selvfølgelig, at det var hans skyld. Det skulle hun skulle da have kontrolleret. Ja. Ja. Nå, nu lader jeg hjem og siger, om mit internet og mit fjernsyn, det duer. Og hvis ikke det duer, så skriver jeg den sureste mail til Nordlys. Har jeg kun et spørgsmål tilbage. Hvordan har du tænkt at sende den, når der ikke er noget internet? Jamen for helvede.
hvad det er, der foregår inden for de der sociale medier. Der er sådan noget, der hedder ja-tak-tilbud. Og det vrimler med ja-tak-tilbud. Ja, det er dog begyndt at gøre over det der karma i Kornbro her i byen. Altså lige prøve at tjekke et par stykker med, der er nogle gode tilbud. Jo, der er en her. Det er fra min købmand over i Lunde. De skriver, mangler du smør til de boller? Så har vi klassikeren til en skarp pris. Ja tak. 15 kroner. Så er der også en tilbud her fra Alisav. Det er Jørgengård Svintage. Lige nu har hun en tilbud. Ja tak. I hele butikken. En hvid orkidé til kun 79 kroner. Den står så flot. Ja, hvis I hellere vil have noget, der hænger og daller, så har hun lov tilbud over en hængepil til 179 kroner. Om for West Beach, der har de en ja-tak-tilbud. Trænger du til at blive tunet op, så kontakt os i dag. Vi har halv pris og undervognsbehandling. Hoppelotte, hun skriver over. Det gør hun jo så tit. Men nu har hun en pop-up tilbud. Og det er lige nu, det gælder. Der er halv pris og julepynt. Vi har en masse flotte kugler. Det er ja tak, og det er kun i dag. Så er der et købmand over i Lyn. Ja tak. Sommer, tilbud, pølse, sommer, mix. Det er en mix med både nogle lange og nogle tynde, og man kan også få nogle kort og nogle tyk med pikant smag. I skal bare skrive ja tak. Så får I 1,5 kilo for kun 100 kroner. Tilbud. I skal være hurtige. Det gælder kun til lørdag. Det er i morgen. Hvis du er til sådan nogle friske og sprøde løg, så er der tilbud over Longhede, over ved Hedegrønt. Du skriver bare i ja tak. 4 dejlige løg. Kun 12 kroner. Så er der jo lige her en tilbud om fra børnehave. Det er en ja tak tilbud, den er lidt speciel. Der står, det er en knald tilbud. Knald! Ja, I må gerne vinde til at komme hjem. Knald! Og så tilmelder du de barn i vuggestue, imens du vinder. Det koster kun 100 kroner i måneden per barn. Ja, og ja tak tilbud, den gælder selvfølgelig i 9 måneder. Jamen, det er sgu da utroligt med alle de der ja tak tilbud. Der er der forresten nogen hjem her fra Madame Blå og Poprockerne. Ja, det er Ørse, der skriver, de har en ja tak tilbud. Vi ringer. De spiller. Jamen, det er jo ved at gå helt op med de tilbud. Altså, hvor bliver det næste af? Det bliver garanteret en god tilbud om fra Smed. Så kan man også få en ja tak tilbud. Ja, bare vent og se. Skal du have nogle rør, Louis? Så skriv ja tak lige i kommentarfeltet ved Kvung AS. Ja, vi har både forkromet rør, og vi har også nogle halvrustne rør. Og i akutte tilfælde, så kan Tommy da også godt komme med en lille stump. Det var sådan en fantastisk god tilbud. Man kan simpelthen ikke risikere at sige nej tak. Man skal aldrig sige nej tak. Tænk alle det, vi går glem af. Så prøv, husk det. Vi siger ja tak, og sjæl tak.
Marie, sidder du der? Ja. Ja, da. Ja, da. Det er da ikke så længe siden, den har set det. Ja, men det er nej. Jeg har da snart heller ikke været udenfor i flere måneder, vil jeg sige det. Nej, nu skal du snakke. Ja. Det er være så lir, det vil. Det er virkelig være så lir, det vil. Nej, det jeg vil sige. Det var, jeg har faktisk snart heller ikke været uden for en dør i flere måneder. Da. Nej, jeg kan se det. Jeg har sådan døvt med noget betændelse, der er gavn i en piercing, jeg fik i navn. Jamen, hvor har jeg det javer sådan en lige en kan faktisk snart ikke ræse det. Det er ikke så hårdt bøvl, der har fået sådan noget swamp heroppe under panten. Nej, hvor det sviger. Nej, det var ikke rart. Det er der sikkert. Nej, så har faktisk snart ikke været nogle steder der i længden. Det var noget god noget. Det har jeg faktisk. En piercing i navlet, sagde du. Jamen, Maria, altså. Jamen, vel, du siger ham. Nej, helst ikke, så kan jeg undgå. Men hvordan går det så nu? Jamen, det går højt bag, det gør det. Det går lige så stille fremad dag for dag. Og så var det til jo, at der er tøjner, der vil heroppe på staden og kigge på sportsuge. Og ja, det er det med godt, vi har sportsuge stadigvæk. Det er altså godt. Ja, det er godt, vi har. Det er godt, vi har de unge mennesker der sådan til at sætte sådan en uge op. Ja. Men sker der ikke sådan noget om i byen? Nej, jeg synes selv, det er noget, der sker. Jeg hører ikke noget i hvert fald. Der sker meget. Det er noget om til mig, i hvert fald. Så meget kan man sige, det er. Det er noget god noget, det er meget, jeg hører. Det er. Så har du ikke hørt til Team Rynkeby Vestjylland. De har fundet 2 nye guldsponsorer. Nå? Ja, og de er oven i købet her fra Kornav. Nej, det har jeg da ikke hørt. Har Team Rynkeby fået det? Ja. 2 nye guldsponsorer. Hvad er det her fra byen, der sådan smider op til med penge? Jamen, det er da Korn AS og Hallumgade Swine Production. Ja, kan få de her penge brugt. Nej. Ja, der var forårsmærket. Ja. Så kom et helt cykelhold forbi Korn her. Nå. Og de blev tiljublet af publikum. Op i skolegården, mens de sad og spiste pølser lige fra grillav. Jo. Ja, det er jeg klar over. Det har været en flot syn. Ja, det har været. Alle de mennesker i så stramt tøj. Stramt, meget stramt tøj. Ja, der var mere stramt end andet. Ja, det har været. Der har været spændt ud til mig. Ja, og der var der oven i købet den cykelrytter med her fra Kornav. Nå. Ja, Christian Terkelsen. Ja, han har trænet det hele forår og cyklet flere 1000 kilometer for at kunne være med, da de ruller afsted mod Paris. Har Christian Terkelsen det? Ja, Christian Terkelsen. Og han er virkelig cyklet her til Paris. Ja. Det er godt gjort, han kan det, der bitte knæk med de 2 bier. Jamen, ved du hvad, det er faktisk klar over. Det har været en lang eftermiddag for ham. Ja. Det har været. Ja, altså, han drog jo 8 dage. Men, du skulle endnu, at det var ret flot klart af ham. 8 dage? Ja. 8 dage at cykle der. Så er det faktisk lige før
jeg tror, at du har været med. Det tøv sig lidt ud af roen. Men for lige at snakke om noget her, Vand. Ja, har du så fået så vilde blomster i de hav i år? Ja, det er jo blevet så moderne med det her synes biointivers i et eller andet teværk der. Ja, det skulle jo være godt både for honningbier og svigerfluer og spidsmus. Ja. Nej, det har jeg ikke. Nå, Fordi det er altså noget for mig med sådan nogle vilde blomster. Nej. Jeg har jo min rhododendroner og min knoldpelargoner, og det er så rigeligt til mænd. Nej, jeg tror, det ser grov ud. Sådan noget magtværk derude. Nej, det skal jeg have noget af. Det skal jeg ikke. så har du ikke hørt til Christa Madsen om at bringe sig. Hun har så vilde blomster hele vejen ned langs i stakit. Ja, hun mente jo, det var nødvendigt at hive ukrudt op først. Nej, så hun dryssede jo bare frø lige ned oven i alt andet. Ukrudt, tisler, mel og sindegræs og hvad der ikke skulle være. Jamen, kan den godt det? Kan det godt gro ned imellem sådan noget? Nej, det kan jeg det da. Nej. Og er der 14 dage, så kom Hans Thomas glad ind og fortalte. Til nu havde han givet alle ukrudt en ordentlig krasser med havsprøjt. Jo. Havde Hans Thomas det? Ja. Havde han sprøjtet der, hvor Christa hun har søgt af frø? Ja. Jeg sagde, sgu da ikke, så sagde jeg, at det ikke ville komme, hva'? Nej, det sagde jeg da nu. Ja, hvad så Christa til det? Ja, hun blev jo nu nok det, vi sådan i daglig vande kalder helt vild. Ja, det er da det, en holder vild med vilje. Ja, se da. Hvad kan finde hjem til lille mor? Ja. Jeg siger, om hun har aftensmad klar. Ja, men det, så skal du hilse hende. Det skal jeg gøre da. Det skal du gøre med hende. Det skal jeg, og du må også hilse derhjemme. Så må vi se, om man kan komme op og stå i det her. Jo, og det der går. Ja, Men der står altså rigtig meget. Var der ikke noget med, der var en, der sige tag og bil? En, der kører igennem Kong by. Altså, det er faktisk fantastisk, hvordan det kan lade sig gøre. Og tag uden at opdage. Ja, det må du nok sige da. Ja, Henrik H. Pedersen. Han sidder dernede og tror, at han er gået helt fri i år. Ja, han troede også, han har lejet en sommerhus i Nordjylland. Jeg tror, han regnede med, at han skulle op til Skagen. Til det der Hellerup og mænge sig med alle de der rige københavnere. Men så da han skulle afsted, så var det ligesom om, der var ingen sommerhus i Vendsyssel. Så han måtte nøjes med en uge i Hellerup. Men der har de jo Hellerup uge hver uge. Og Tour de Kvang, den gik jo også ret godt. Der
var et spørgsmål, der hed, hvor mange år er festudvalget, hvis man lægger deres alder sammen? Ja, og dertil der svarede Sten 448 kilo. Og Lars Post svarede 520 kilo. Svaret det var 223 år. Men det kan jo ikke være lige godt hver gang. Nej. Hvad gik egentlig med bankkortet? Jamen det gik godt. Det var godt besøgt, men det var noget med Kibæk. Hun havde sådan en bøvl med at sige plader. Så hun tog briller op af tasken. Det var sgu da godt, hun havde fået dem med. Ja, det hjalp jo så af, fordi hun fandt ud af, at der ingen glas var i. Men nu er vi vist nået til finalen. Skal du med?